her næste rytter på banen, der. Tillykke med fødselsdagen. For Emma har fødselsdag i dag, og hun fylder 9 år. Og så skal vi bede op af Isabella og Børgsen, og så plejer slusen. Og på opvarmning er det Anne-Sophie Pedersen med start nummer 13. Foregående rytter Emma Gode, vi lå lort, de sluttede med 0 fejl, og tiden var 59,8 km. Vi beder start nummer 7 om at holde sig klar, det er for at hælde sig. Foregående rytter Trine Udbær Larsen og Moonlight Dancer slutter med 11 fejl i alt i denne her hovedrunde. 103 for overskridt af fejlfri tid, og tiden ender 79,70. Ja, og Trine ender med en total på 11 fejl. Emma, vi er på banen nu her. 0 fejl med for første runde. Silla Marlow og Bam Bam. Vi beder start nummer 8, siger Frank Koldby og Marta klar. Og anden hovedrunde sidste rytter, start nummer 9, Mette Marie Kjærkussen. Så fik vi det mesterskabs første dobbelt 0 runde. Det blev Emma Groot og Willow Lord. Det sluttede her anden runde med 0 fejltiden, 56,23. Og Emma, det vil sige, du skal holde dig klar til en eventuel omspring. God tid, Emma. Rigtig flot. Ja, Emma ligger hårdt ud her. Det er tiden 27,7. Ja, ja. Ja, ja. Det er altså... Det er forrygende parten 2, ikke? Til præmieoverrækkelse er det Sjællandsmesterskab for kategori 3 på Ania. Og vinderen af 2010, det bliver Emma Groot og Willow Lord. Og Emma, man må sige, det er en god fødselsdag, du har der, hva'? Jo, det var lidt regnvejr, så vil de se den fødselsdag, det er flot. Emma, hun var fejlfri de to hovedrunder og sluttede omspringning med 0 fejltiden 27,79.
and dust yourself off and back in the saddle. You're on the front line, everyone's watching. You know it's serious, we're getting closer, this isn't over. The pressure's on, you feel it. This is Africa. Samina mina, eh eh. Waka waka, eh eh. Samina mina, sakalewa. This time for Africa. Listen to your guide. This is our motto. Your time to shine. Don't wait in line. Vamos por todo. People are raising their expectations. Go on and feed them. This is your moment, no hesitation. Today's your day, I feel it. You pave the way, believe it. If you get down, get up, oh, oh. When you get down, get up, hey, hey. Tamina, mina, sangalewa. This time for Africa. Tamina, mina, hey, hey. Waka, waka, hey, hey. Tamina, mina, sangalewa. I'm